Er du mellem 13 og 16 år, og ønsker du dig et job i en branche med muligheder og fremtid, så kommer her lidt af det, du kan opleve på en uge som erhvervspraktikant hos en minkavler. Du skal ud på en farm og fodre, passe og lære minkene at kende. Du skal opleve Copenhagen Studio, hvor designerne skaber den nye mode. Og du bliver undervist i dyrenes velfærd. Men skynd dig at tilmelde dig. Der er nemlig et begrænset antal pladser.